Ofte så er den langsomste vej den hurtigste vej. Vi har mange belønningssignaler, og det er noget af det, hvor nogen tænker, åh, det tager jo vildt lang tid, hvis jeg skal træne hunden til at forstå alle de her belønningssignaler, inden jeg kan træne med den. Men det der er, der kom lige en flue, det er, at hvis vi giver os tid til at træne det her, som er en form for grundtræning, så får vi faktisk nogle hunde, der tidligt begynder at lytte. Ikke kun på vores hænder og fakter, men faktisk på, hvad vi siger, vores verbale signaler. Og det er guld værd senere hen i træningen, sådan så vi slipper for at stå og sige plads, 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 eller kom her Fido, eller twist, twist, eller hvordan vi nu gør. Men at vi rent faktisk kan sige twist, plads og så videre, og hunden reagerer på det, vi siger. Ja, vores hunde er mere visuelle end de verbale. Det vil sige, de vil fra naturens hånd kigge på det mindste lille bevægelse, vi laver med hånden, eller hvis vi, hver gang vi siger sit, rører os på hovedet, så vil de komme til at tro, at det her det er sit, og måske ikke høre, hvad det er, vi siger. Mm-hmm. Så hvis vi lærer det ind med belønningssignalerne, hvor vi jo har noget, de rigtig gerne vil have, belønningerne, ja, så lærer de allerede her ret tidligt det med at lytte, at der faktisk er forskel på det, vi siger. Ja, netop fordi, når vi putter signal på øvelser eller ting til hundene, så er det, når vi putter altid signalet på, når hunden kan det, vi gerne vil bede den om. Så signalet, det kommer, vi går ikke og siger, sit, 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 til en hund, der ikke aner, hvad sit er. Så vi skal først have hunden til at kunne tilbyde en sit, inden vi kunne putte signalet på. Så nogle gange kan det tage lidt tid, inden der kommer de her signaler på, fordi hvornår kan hunden de forskellige øvelser? Det, der er smart med belønningssignalerne, det er, at hunden allerede kan løbe hen og tage sin bold, eller kan gå hen og spise sin guffer, eller spise guff fra hånden. Og så kan vi ret tidligt putte signaler på og faktisk lære hunden at lytte. Ja, og det er noget, de rigtig gerne vil have, så det er nemt for dem ligesom at lytte efter, hvad det er, vi siger. Ja, og det er både fordi vi selv synes, det er sjovt at træne det, så er det ret smart i flere sportsgrene. Og det er det faktisk også i sådan en ting, som hyrdetræning, jeg også laver med mine hunde, hvor mine hunde også skal kunne lytte til mig på lang afstand. Og hvis de ikke har lært at lytte, fra de er ganske unge, så bliver det sværere og sværere for dem. Ja. Så hele signaldelen er faktisk rigtig vigtig, når det er, at vi taler øvelser senere hen. Så jo tidligere vi kan lære dem det her med at lytte efter, jo bedre og lettere træning vil vi faktisk få fremadrettet, fordi vi kan bruge de her forskellige belønningssignaler til vores fordel i øvelserne. Ja. Ja, for vi kan faktisk lægge belønningerne strategisk, så hvis vi skulle lære hunden at løbe lige frem, så kunne vi lægge belønningerne fremad, og så kunne vi give hunden et belønningssignal, der betyder, løb lige frem og tag din belønning, din godbid eller dit legetøj, og så vil hunden allerede have en god fremdrift, for den forstår præcis, hvad er det, jeg skal løbe hen til. Og det smarte er, at hunden ved ikke, den træner, den tror, den leger. Mm. Det gør vi jo også selvfølgelig, men det der med, at den virkelig synes, det er sjovt, fordi det er bare en leg for den, og det er en leg for den at skifte fra godbidder til legetøj i sin træning. Præcis. Og så undgår vi faktisk også det her med, som nogle af jer måske kender med, hvis vi siger, at først har givet hunden en godbid, så gider den ikke at lege. Mm. Det kan vi faktisk træne med belønningssignalerne også. Ja, så vi lærer dem, at det, vi tilbyder dem, det er altid os belønning. Ja. Ja. God fornøjelse. Ja. Go, go, go. Hej. Dygtig. Super. Var du klog til den? Ja, det var du. Var du sej. Var du sej. Dygtig. Super, pigen. Wow, du var sej. Super. Løs. Dygtig. Hula. Hej. Ja, dygtig. Super sej. Nummer to forskellige signaler. Et til nummer til godbidder, et nummer til legetøj. Og en bunke snødsignaler, som betyder ikke noget. Ja. Så lige meget hvad der sker, så skal hun søge. Nu bliver det lidt sværere for hende. Ha! Ja, dygtig! Super! Sådan! Ha! Dygtig! Super! Pind, pind.
Pind. Ja. Giver det mening? Yeah. Det er et signal, hun har fået, som betyder at søge, selvfølgelig. Hun er lidt ved med at søge. Og det er de her små belønningssignaler, som virker fjollet, men det er det, der gør, at hun åbner ørerne og lytter. Og så begynder hun at lytte, og så kan vi tage det over til alle mulige andre sammen også.